Godmorgen og velkommen til Awesome Factions på spil.danishunicorns.eu. Den jeg lægger, jeg lægger, jeg lægger, jeg lægger. Episode 2. I dag er vi hos Anne. What the fuck? Anne. Ja, undskyld. Vi hos Pro PvP Kill. Okay, Pro PvP Kill. Her er vi i deres kisterum med en masse enderpearls. Så er de ovne. Små, smukke ovne. Nogle ender testers. Jeg ved ikke hvorfor man har to. Hvorfor har de så mange ender testers egentlig? Så ved jeg ikke, fordi de bor i end, jeg ved det ikke. Der er nede på serveren, så de kan det hurtigt få lavet en, hvis de også så har så er det guld. Luft er guld. Luft. Klik like på grund af, at der er guld. Like hunter. Ja. Klik like, hvis I også godt kan lide guldsmykker rundt om halsen. YOLO, okay. Jeg ved ikke hvad det er for noget Redstone system. Jeg tror ikke, vi skal det finder jeg lige ud af. Gør et eller andet magisk. Hvis der er nogle kloge Redstone freaks, der ved hvad det her er, så læg lige en kommentar. Du kan sige det, fordi jeg er på. Jeg ved ikke helt hvad den knap gør der. Så har vi taget en der. Her har vi et hoved. Så er der et enchant rum. Standard. Så er der en masse droppers. Og så vil jeg faktisk gerne lige komme lidt reklame, ikke? For det er skilt sådan en disposal. Det vil sige, jeg vil sige, at venstre klikker på dem, så kommer I ind i en skraldespand. Ja, højre klikker, undskyld. Hvis vi højre klikker på det, så kommer I ind i en skraldespand, hvor I kan smide alt det, I kan bruge for, og så bestemme det for evigt. Og det får man, hvis man er blacky, skulle jeg mene. Altså det pinky, det er blacky, er det ikke? Det er blacky eller pinky, ingen idé. Videre. Men i hvert fald, hvis man køber en i to rang, yes. Vi kan ikke huske, hvad det er. Men hvis man køber en i to rang, så får man sådan en disposal skin. Og så kan man smide ting ned i meningen. Og her har vi så en lille mark og noget. Og et meget mærkeligt hoved. Jeg tror så det er en æbe. Den der? Nej, den der. Den grønne. Nå, jeg troede til om den der. Jeg kan godt, de her, de er lidt brutale. De kan godt lide at hænge piger på væggen. Hvem kan ikke det? Okay. Her har vi også lidt mærkeligt noget. Jeg har ikke helt fattet hele det system. Det her, det er deres Enderman farm, så ryger Enderpølsen ned og spiller det sorteret i en eller anden kise. Nå ja, det er en Enderpøl farm derinde. Kan I få et outlook? Det er sådan, at det ser ud udefra. Ikke ligefrem, så er det smukt udefra. Jeg tror altså, der er noget galt med deres Enderpøl, eller deres Enderman farm herop. Nej, det er fordi vi render derop, så smadrer vi det. Bendor. Så er der en fin trappegang rundt op, hvor man kan gå hele vejen op, kan jeg se. Meget smart. Men det var alt fra denne gang. Klik like, hvis I godt kunne lide faction. Klik dislike, hvis I ikke kunne lide faction. Og læg en kommentar med den næste faction, vi skal tjekke ud. Godmorgen.